det mest i. Han oser af selvtillid, har aldrig nogen tvivl. Læser børsen Euroman og ser DR2. Han er liberal, konservativ og meget kongetro. Spiller bridge og tennis og dyrker sin krop. Er vildt forelsket i sig selv, er aldrig på nok. Er penge, magt og position. Han er totalt ligeglad med andre menneskers situation. Han lyver så troværdigt, helt uden at dvæle. Han påstår altid,